befinder os i slutningen af 1800-tallet. Opdyrkningen af heden var i fuld gang. Fyr- og granplantager skød op mange steder, og fra omkring 1880'erne blev det nødvendigt at tynde ud i bevoksningerne. I begyndelsen udnyttede man træets ringe værdi ved at afbrænde det i miler for derved at fremstille trækul. Men Christian Dalgas, her længst til venstre, og Hedeselskabet havde også øjnene rettet mod vores nabolande for at blive klogere på andre teknikker. Efter russisk inspiration fremstillede man omkring år 1900 to tjæreovne i Hesselvig Plantage. Det midterste ovnkammer blev fyldt op med rafter og lukket til med en jernlåg. I to adskilte rum nederst i ovnen fyrede kulsvigeren nu godt op. Den høje varme fra den åbne ild i de adskilte ovnkamre kunne efter 3-4 dage svide rafterne i midterste ovnkammer til trækul, mens tjære fra træet løb ud i ovnens bund. Den værdifulde trætjære blev anvendt til imprænering af blandt andet hegnspæle og jernbanesviller. Tjæreovne som disse har været brugt flere steder helt frem til efter 2. verdenskrig. I dag er de to nyrestaurerede ovne i Hesselvig de eneste bevarede tjæreovne i Danmark.